Ja, men sidste år, det var sådan noget, jeg ved ikke, hvad det så var der mange strønne, og der var meget grus. Lars, nu er det, jeg gør det. Og det er de der dejlige, forskellige humoristiske indslag, du har. Og vores lærer har kendt Nardo hele tiden med sjove indslag. Og fik fordrejet det, du selv sagde, og det hun sagde. Og så har jeg været hjemme og besøgt dig, og er meget betalt af din have, din herrens have. Og så kommer der en lille historie. Jeg ved ikke, en Sufi-historie. Kender du Sufi-historierne? Nej. Det er sådan nogle gamle egyptiske historier, rigtig gamle, som man kan lære noget af. Og man kan jo selv finde ud af, hvad man synes om det. Men nu kommer jeg lige med en lille historie til dig. Og det var jo Gud, som havde sin egen dejlige have. Kan alle høre, hvad jeg siger? Lidt højere. Ja. Han havde sin egen have, og hver morgen så gik han tur i haven. Han skulle lige ud og besigtige tingene, ligesom I også gør sikkert. Og så var der en morgen, hvor alting hang. Og haven, den lignede jo noget, der var løgn. Og dagen i forvejen, der havde den struttet og set godt ud. Så går han hen ud og siger til Rosen, så siger Rosen, hvorfor hænger du sådan med bladene? Ja, men jeg vil meget hellere være sådan en bunderose. Den er jo meget større end mig, og den er så flot. Og ja, men siger han så ud, du skal jo bare være en rose. Så tag du det bare roligt, du er så fin. Så gik jeg hen til birketræen, og det hang jo også, det hang lidt i forvejen. Men med de der blade, der nu her, det var en hængepil, ikke? Men det var endnu værre. Og så siger han så til hængepilen der, eller hængebirken, hvad er der dog galt med dig i dag? Jeg vil meget hellere have sådan nogle pletter, ligesom platantræet har. Og det siger han så, jamen dine pletter, de er jo lige dig, og det er jo sådan, du skal være. Platantræet har de der pletter, og det er det, som platantræet skal have. Og sådan var det hele vejen rundt. Græsset ville hellere være højere, de der fine pyntegræsser. Så kommer han hen til sådan en stemmerblomst, som står der og strutter, og farverne er flotte, og
Så siger Gud til stemmerblomsten, jamen stemmerblomster, hvor du strutter og er glad, det er da dejligt at se. Og hvordan kan det så være, at du ikke hænger med bladene i dag? Jamen det er jo fordi, at jeg er jo blevet sat i verden som stemmerblomst, og sådan vil du have mig. Så nu gør jeg bare mit bedste til at være den bedste stemmerblomst i hele haven. Og det er også sådan, jeg siger dig. Du gør et stykke arbejde for at være den bedste Lars hele tiden. Det er så imponerende, og jeg er så glad for at være ven med dig. Og din opmuntring til mig, når det er sådan, jeg sådan ligesom synes nu, at der er noget, der jeg hænger over. Vi tager 3 lange øjekort. Lars, længe leve. Hurra! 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 Og så er det kortet. Hurra! Så høstro! Nej, det kan jeg sgu ikke længere. Nå, kammerater, familie og civile. Vi går jo 40 år tilbage, 1. september, og da vi så hende første gang. Og først og fremmest så tillykke med de 60 år. Og du har så røget de der 6 årtier, og jeg har en rapport her fra dengang du var en lille støvleknægt til det nu er en sofakonge, som jeg lige vil og hænge på. Stærkere og stærkere læsebriller. Glemsomhed. Hvor er læsebrillerne? Og nogle andre fjender, du kæmper mod ungdommens sprog og musik. Ungdommens slang. Pludselig trang til at tale om vævesigten, og så ikke mindst din evige fjende er stået af sengen om morgenen. Men der er også en masse allierede i kampen mod de her fjender. Og nogle af dem, det er jo kaffe, et godt slummertæppe, fjernbetjeningen er også dejligt, en helt weekend uden planer. Generelt at undgå fysisk aktivitet, og så venner, der stadig gider at høre om historier fra 85 og 86. Jeg har lavet sådan en lille quiz af 4 spørgsmål, og I vil række hånden op, hvis I tror, at det jeg siger er sandt. Vi var på en øvelse, og du tog fejl af vores sorte camouflagecreme og så tandpasta. Så gik faktisk på dagen, før vi rigtig kunne se dig smile igen. Er det sandt? Nej, det var ikke. Hvad så den her? Du vil varme dine fødder på kanten af en olietønde og stille op på den, hvor vi har tændt bål ned i det. Og så begyndte dine støvler at smelte, og dine fødder, de brændte, så du måtte... de brændte ikke. De gjorde så ondt, at du måtte slide støvlerne der. Er det sandt eller falsk? Ja, det er faktisk rigtigt. Yeah! Det er de gamle militærstøvler der, og de blev bare ved med at brænde dine fødder, så ja. Der skulle have været en ekstra her, Allan, som har meldt afbud. Men er det rigtigt, at han sammen med Allan til en march på 25 km snød og skød genvej, og så blev opdaget og måtte blive kørt hele vejen tilbage til start igen sammen med Allan og måtte gå forfra? Ja, 100%. Det er også rigtigt. Ja. Skal I sige til mit forsvar, da vi alle sammen blev udskrevet og skulle hjem, så lige den sidste dag, så fik Allan og jeg at vide, I må gå hjem, når I går de 30 km. Det fik I lov at gå. Det har man så lært. Ja, vi har fortjent det. Men det kan I høre her lige lidt. Den tredje hopper lige over. Så noget af det, du jo allerede dengang havde en lang historie, det var inden for infirmeri og sygehus og så videre der. Så det var jo sådan, jeg virkelig fik øje på dig dengang. Det var det talent, du havde til at smire dig ind over på infirmeriet. At for eksempel så simulerede han altid en forslutning og sådan lidt, før man skulle på Mars. Og en gang, man skulle gå over på infirmeriet om morgenen. Og da jeg var ikke korporal dengang, men så fik jeg at vide, hvad folk, når de forlod stuen, hvad det var, hvorfor de gik på infirmeriet. Og så når de så kom tilbage, så skulle vi så fortælle sergeanten, hvad det var. Og der gik du en gang over på infirmeriet med forstået ankel, og så kom du tilbage med en seddel, hvor der var fritaget for tjeneste, hvor du havde dårlig hals.
Jeg havde lov fortalt vores sergeant, at han var gået over med en dårlig fod. Så står han den der. Ja. Det var også forgang, at køre genvej, og så blev opdaget, og måtte blive kørt hele vejen tilbage til start igen sammen med dig, og måtte gå forfra. Ja, 100%. Det er også rigtigt. Skal I sige til mit forsvar, da vi alle sammen blev udskrevet og skulle hjem, så lige den sidste dag, så fik Anna og jeg at vide, I må gå hjem, når I går de 30 kilometer. Det fik I lov at gå. Det har man så lært. Ja, vi har fortjent det. Men det kan I høre her lidt. Den tredje hopper lige over. Så noget af det, du jo allerede dengang havde en lang historie, det var inden for infirmeri og sygehus og så videre der. Så det var sådan, jeg virkelig fik øje på dig dengang. Det var det talent, du havde til at smide dig ind over på infirmeriet. At for eksempel så simulerede han altid en forslutning og sådan lidt, før man skulle på Mars. Og en gang, man skulle gå over på infirmeriet om morgenen. Og da jeg var i korporant dengang, så fik jeg at vide, hvad folk, når de forlod stuen, hvad det var, hvorfor de gik på infirmeriet. Og så når de så kom tilbage, så skulle vi så fortælle sergeanten, hvad det var. Og der gik du en gang over på infirmeriet med forstuet ankel, og så kom du tilbage med en seddel, hvor der var fritaget for tjeneste, hvor du havde dårlig hals. Jeg havde lov fortalt vores sergeant, at han var gået over med en dårlig fod. Så står han den der. Ja. Det var også forgang, at du havde allergi over for fugt og mudder. Det kunne du simpelthen tåle. At din frekvens over for infirmeriet var faktisk så høj, at sygeplejersken Olsen hed. Kan du huske? Hun faktisk reserverede en plads til dig. Over ved vinduet. Du fik tildelt æreassistentstatus i infirmeriet, fordi du kom der 4 dage i træk. Og det var kun 5 dages uge, så det var og en anden gang, hvor du havde klædet oven i knæet på venstre ben, så kom du halvt ind på det højre, men det nåede du så på højre det job. Du gik altid rundt med en eller med en bandagerulle og sagde, at det var fordi, du nogle gange skulle i rækbehandling, så du kunne ikke til den på. Så det var virkelig en lang historik derfra. Så på vegne af os, der stadigvæk kan spænde livmanden, og til dem, der har fået elastik i dag, så får du herved den gyldne Oscar-statue for lang og standhaftig tjeneste i unddragelsen og skuespillet kunst. Allergi over for fugt og mudder, det kunne du simpelthen tåle. At din frekvens over for infirmeriet var faktisk så høj, at sygeplejersken Olsen hed. Kan du huske? Hun faktisk reserverede en plads til dig. Over ved vinduet. Du fik tildelt æreassistentstatus i infirmeriet, fordi du kom der 4 dage i træk. Og det var kun 5 dages uge, så det var og en anden gang, hvor du havde klædet oven i knæet på venstre ben, så kom du halvt ind på det højre, men det nåede du så på højre det job. Du gik altid rundt med en eller med en bandagerulle og sagde, at det var fordi, du nogle gange skulle i rækbehandling, så du kunne ikke til den på. Så det var virkelig en lang historik derfra. Så på vegne af os, der stadigvæk kan spænde livmanden, og til dem, der har fået elastik i dag, så får du herved den gyldne Oscar-statue for lang og standhaftig tjeneste i unddragelsen og skuespillet kunst. Nej, jeg giver det en instruktion. Det er lidt småt, men det er simpelthen sådan, at I kan se, der er 9 tal, ikke? 9 opgaver. Og så, I må lige hjælpe. Jeg opdagede også, det er fandme småt. Undskyld. Ja. Det er rigtig store tal. Ja. For eksempel ved nummer 1, der står en sætning. Når jeg så siger nummer 1, så alle dem, hvor det her det passer på, de skal rejse sig op. Ja. Forstår I det? Ja. Yes. Godt. Og så rejser I op til Lars gæt, hvad sammenhæng mellem jer er. Og du må så, alle dem der står op, må du spørge om, hvad du vil. Og så skal du gætte det. Og hvis du har 3 rigtige, så tager jeg ikke statuen fra dig.
Godt. Er der nogen, der er i tvivl om den her? Udover hvad der må står. Godt. Alle dem, hvor nummer 1 passer på, vil lige være søde og rejse jer op. Er det gamle genboer? Det kan være, hvis du lige går herhen, fordi så kan det være, at... Det eneste er i kortkjolen. Det er næsten rigtigt. Det er nederdel. Så den er også god. Ja. Så nu er kun én fra staten. Du får en halv for den der. Okay. Jeg ved jo ikke, om der er nogen, der passer på det her. 4. Er der nogen, der passer på? Vi kommer ind på, hvad AA er. Skal vi jo ikke sige det? Nej, jeg skal ikke sige det. Det går da ikke om det fungerer. Kender du ikke hinanden? Du må ikke sige noget af det, der står på sæden. Hvad er det noget med, at de har boet i udlandet? Du skal spørge dem. Har I boet i udlandet? Det er det, du har. Altså, hvis det er et spørgsmål, så er det selvfølgelig ja, men det har ikke noget med det, der står på sæden. Er nummer 12, eller hvad? Har du sandaler på? Man kan også miste point, hvis man har fyldt om det. Så vil jeg passe, det kan ikke. Det er noget af dens navn. Jeg begynder med A. Yes! Yeah. Hvad synes I, skal han have point for det? Nej, det er ikke okay. Så er du på 2. Ja, så stopper vi nu. Godt. 5'eren. Hvem passer den på? Lad os det har jeg ikke med. Det er noget med, hvis I er født efter det årstal. Et eller andet årstal, ja. Det er faktisk rigtigt. Har du så... Ja, det gør vi til med trommer. Den får du. Der er den yngste, så det er nok... Måske. Ja, der har I kunnet se det. Altså, hvor der ikke kommer vind ind. Så lækker. Måske der er varmt op. Der har I set derfor, at det har været for koldt. Det er kraftigt. Så ser I de der udstande. Det er lige til at holde. Sad han med? Sad han med også i går aften? Nej. Jeg vidste, jeg skulle. Han ser ikke noget. Altså, vi bor jo ikke. Så har vi vores altan. Det er vores tag. Så ser vi jo sådan en. Der er ikke ret stor. Jeg tror, der er nogen, der er mega Hvor man hyggede sig, og det var en rigtig god lørdag. Vi gik sådan, jeg havde prøvet noget sådan. Så bare gå hjem i haven, og det var sådan, så siger vi, nødt til at øve her for stedet. Det er sådan en ting. Og man kan bare sige, længere vi får sådan en
Var det ikke sødt? Jo. Så skal vi lige have en motion alle sammen. Det vil sige, at vi skal lige op og rejse os, og så udenfor, eller lige gå rundt lidt. Og så vil Jesper lige rydde af herinde. Og så når vi kommer ind, skal vi lege en leg. Vi skal finde et nyt bord at sidde ved. Nogle andre folk at sidde ved. Er det hele bordet, der skal væk? Skal vi ikke bare tage et ord med? Så når vi kommer ind igen om lidt, så prøver vi lige at finde nogle andre nogen at minkle med. Skal vi ikke sige det? Okay. Afsted! Det var fandme sjovt, det der med, at han ville stikke det spise i en sovs, og så kan han